Hej, mit navn er Thomas Ratsak. Jeg er tidligere jesulat, jeg er forfatter, jeg er TV-vært, jeg er foredragsholder og så sidst men ikke mindst driver jeg en virksomhed der hedder Lev for helvede. Og velkommen til min podcast serie, videopodcast serie som omhandler øhm, min bog jeg har skrevet omkring den personlige tyde og den omhandler igen, hvad det er for nogle værdier jeg har, og hvad jeg synes der er vigtigt for mig her i livet hvordan jeg navigerer igennem livet, hvad min styrker er, hvad mine svagheder er. Så det er sådan lidt, uh, lidt blandet bolcher om, uh, om mit værdisæt. Over for mig sidder min uh, kære mentaltræner på Lev for Helvede, Nete Delendorf, og hun er medvært på den her podcast-serie. Og det er hun, fordi at Nete efter to års parløb på, i min virksomhed Lev for Helvede kender mig ret godt, så derfor ved Nete ret præcist, hvor hun skal trykke mig på maven, og hvordan hun skal udfordre mig. Så det er derfor, Nete er her, og jeg synes lige, at du også, Nete, skal præsentere dig selv over for, for lytterne og seerne. Mm. Jeg hedder som sagt Nete, og jeg er mentaltræner i Thomas' virksomhed. Jeg er tidligere elitekæmper og har lavet judo på et højt plan, øhm, og så har jeg læst noget idræt, og så er min helt store styrke, er, at jeg synes, at det mentale aspekt er det aller, aller mest spændende, og derfor er jeg mentaltræner i Lev for Helvede, hvor jeg kigger på mentale aspekter, og hvordan gør det bedre. så er min fornemmeste opgave at hjælpe folk til at nå det, de gerne vil, og trykke Thomas på maven. Præcis. Ja. Så du går i gang med at trykke mig på maven nu. Og det bliver godt. <laughs> I din bog, der har du også et afsnit, der hedder Røvhuller. Og det er jo lidt en provokerende titel, men hvad er det egentlig, du tænker, da du skrev det her afsnit? Hvorfor skulle det med? Ja, kapitlet hedder Røvhuller, dit valg. Yes. Og... Øhm... Det går ud på, at jeg efterhånden har mødt så mange mennesker, jeg har talt med, ikke bare uh, i regi uh, af Lev for Helvede, hvor jeg taler med nye, der gerne vil være ombord, men også generelt her i livet, hvor jeg taler med især unge mennesker, som har en eller anden målsætning, de har en drøm, de måske gerne vil være politibetjent, eller de vil gerne være jurist, eller opnå noget med deres sport. Og der fortæller de mig, at der er nogle mennesker i deres liv, som ikke tilfører dem god værdi eller god energi snarere, men tæller dem ned i deres bestrævelser på at opnå deres mål. Og det kan være en, uh, en nær slægtning, det kan være noget familie, det kan være uh, nære nære gode venner, um, som, som siger til dem, hey, det, det kan du ikke. Det, det, tror jeg bare, det skal du da bare droppe. Du har ikke det, der skal til for enten at blive politibetjent eller opnå uh, den drøm om, om din sport. Uh, jeg talte med en forleden dag, som gerne ville ombord på Liv for Helved, og nu, kvinde i starten af 20'erne, og hun ville brændende gerne være, være, politibetjent. Og jeg talte med hende længe faktisk, over en halv time, og hun var super klygtig og kvik. Og der var ingen tvivl om, at der var, der, var, altså, der, var, der var i hende, og, og, jeg var ikke i tvivl om, hun kunne blive betjent. Hun skulle lige smide nogle kilo, ja, men, men selvfølgelig kunne hun også det. Øhm, og du fortalte mig, at i hendes nære familie og hendes omgangskreds, der var der konstant input, der talte hende ned og sige, at vi, der er jo ikke, du bliver sgu da ikke potent, mand. Det har du, du, har ikke det, skal til. De, de, vil da pille dig fra hinanden, og du kan da ikke stå over for en, kriminel og, og, være en autoritet. Og alle de ting, hun sagde. Og jeg blev mere og mere harm, jo længere vi snakkede sammen. Fordi det irriterer mig grænseløst, og jeg synes, det er fuldstændig uacceptabelt, at man overfor ens medmennesker ikke tæller dem op, men tæller dem ned. Og det, det, det er simpelthen ikke okay. Så... Men når man så har det her, hvis man så har en... Hvordan har du håndteret det, når du har haft en et røvhul tæt på mm. dig. Hvad har du altså i en eller anden relation er der en der har været der ikke har opført sig som har talt, sådan, talt dig ned og ja. ikke synes det er okay, jeg siger det her til dig. Som en af de tidligere episoder, der beskrev jeg jo, hvilken familie jeg kommer fra, og, og mit, og mit fædre, Ophav, han var akademiker, min far var doktor, øh, doktor i filosofi, og min bror var, jo, var jurist og blev jurist med alle de bedste karakterer. Så jeg kommer ud af en familie, hvor der ikke er nogen traditioner for at være soldat eller være i militæret. Så da jeg første gang øh, fortalte min familie om, at jeg vil gerne være soldat, så blev det mødt af sådan et i bedste fald et overbærende skuldertræk. Altså sådan lidt, ja, det er godt med dig, lille ven. Nu laver du bare din lektie, og så drømmer du videre. Ikke? Mm. Øhm, det var jo ikke, fordi de sagde, at jeg glemte det. Det får du sgu aldrig lov til, og det, det, det bliver du aldrig. Det var nu ikke, det var ikke med den på, men, men der var ingen tvivl om, at de mente, at det var fuldstændig en utopi, at Ratsak i juni, at han nogensinde skulle blive jeresolat, fordi han havde ikke det, der skulle til. Mm. Jeg var jo et vakkelvogn lille væsen, og så derfor tænkte de jo bare, hey, glem det nu bare. Få det ud af dit hoved, det der. Og allerede, dengang kunne jeg instinktivt fornemme, det, at det undrede mig, at at ens øh, nære, ens, ens forældre, ens, ens bror og også ofte ens venner, selv hvis de troede på, at jeg aldrig ville have en chance, at de så ikke bare holdt deres kæft, men så alligevel sagde, gør det, man. Go, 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 go for it. Gør, hvad du kan for at blive jeres soldat. Og selvom de ikke troede på mig, så bare lad være med at tilføre mig dårlig energi. Øhm, så så det, er det, det er det, jeg mener med, med, med det kapitel i min bog, Røvhuller, dit valg, fordi... Øh, de har, ikke, de har ikke nogen plads i dit liv. Det skal de ikke have lov til. De skal ikke have lov til at tale dig ned. De skal ikke have, de skal ikke have lov til at være dem, der bremser dine drømme og dine, og dine ønsker om at få et bedre liv. Og det er i mine øjne røvhunder, og og der gør det. Men hvad så, hvis man helt oprigtigt sidder over for en og tænker, hvis jeg for eksempel siger, at jeg vil gerne være balletdanser. Mm. Det, øh, jeg tror ikke engang selv på det. Men lad os nu lege, mm. at jeg troede på det. Og der oprigtigt sad en over for mig og sagde, ja... Øh. og jeg var rigtig sad med tanken, jeg tror simpelthen ikke på, at du bliver balletdanser. Mm. Jeg tror ikke på det. Hvad skal de så gøre der? Hvis du sagde til mig, at, at du ville rigtig gerne være balletdanser, og jeg kunne se det lyste ud af øjnene, at du rent faktisk ønsker at blive balletdanser, og selvom jeg ikke troede så meget som et pikosekund på, at du nogensinde ville, ville, ville blive balleriner på det kongelige teater, jeg ville da aldrig nogensinde give udtryk for det. Hvis jeg kunne se, at det lyste i dine øjne, og der var en energi, og der var en drøm, der levede i din bevidsthed, om at blive en bedre version af dig selv, og leve et mere fyldeskørende og lykkeligere liv ved, at du kunne blive balletdanser. Hvorfor skulle jeg så? Hvor arrogant ville det, være af mig? hvor arrogant ville det ikke være af mig at tale den drøm og den ambition ned? Det ville det være nederdrægtigt. Mm. selvom jeg ikke troede på dig. Man skal bare lukke røven. Og det er derfor, jeg, jeg reagerer så, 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 kraftigt mod de mennesker der. Og det er ofte, fordi de mennesker selv er utilstrækkelige. De lever selv i en verden, hvor de aldrig nogensinde selv har formået at bedrive noget. Hvor de aldrig nogensinde selv har fået deres potentiale udløst. Og så er der et eller andet instinkt i dem, der taler mod, at det skal de andre heller ikke have lov til så. Det er derfor, jeg synes, det er øh, det er fuldstændig øh, det er, det er en fuldstændig urimelig øh, adfærd. Så man kan sige, at det du, det du også siger, det er det her med, at det er egentlig ikke det, det kommer an på. Det kommer an på, at det skal have et skud. Mm. Om det så ja. lykkes eller ikke lykkes. Det er så, hvad det er. Ja. Men hvordan håndterer man så, hvis nu siger vi, nu gav jeg den gas, og jeg prøvede virkelig at blive, øh, at blive balletdanser, men det, det lykkedes ikke. Mm. Og jeg kommer også til dig og siger, men det lykkedes jo mm. ikke. Så vil jeg sige, fandme godt gået ned i det. Du gav den alt, hvad du havde. Du blev ikke balleriner, men fuck, du har lært noget undervejs. Mm. Du er blevet så meget stærkere. Du har fået så meget viden om dig selv. Det er jo, lad os kalde det modgang, hvor vi arbejder mod noget, hvor vi ikke når det. Det er jo en form for en modgang. Det er en nederlag det er jo i det er jo en genvej til nyttig viden om, hvem vi er. Så jeg vil sige til dig, det er ikke spildt det her. Du bliver ikke sig. nej, men du har lært noget, du er stærkere nu, find et nyt mål, gå efter det. Mm. Det er den måde, jeg vil reagere på. Og, jeg, og kan man måske forlænge, forlænge den pointe med at sige, at man skal selvfølgelig bestræbe sig på, at man skal opnå sine mål, og man skal kæmpe som en besat for at opnå sine mål. Det taler jeg aldrig ned. Men man skal heller ikke undervurdere, som jeg sagde før, man skal ikke undervurdere processen på vej mod målet. Selvom man ikke når målet, så er det altid en super nyttig og dyrbar, eller, eller, eller en, en erfaringsrig rejse mod målet. Så processen mod målet har også en, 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 en kæmpe berettigelse, mm. selvom man ikke når sit mål. Man skal selvfølgelig arbejde mod målet, men altså, det er aldrig spildt. Aldrig altid noget læring at hente. Og altid. det kan, man, det kan man sige, det kan man også sprede ud til noget. Altså bortset fra øh, sportens verden, hvor det er meget tydeligt det med, at der er et mål eller ej, eller karrieremæssigt, men også i det personlige, det her med, hvis man arbejder hen i noget personligt, det som er noget af det sværeste, det er jo netop det her med at være i processen. Og hvis vi vender tilbage til det her med røvhuller, hvis vi vender den på hovedet, fordi nu har jeg lidt sagt, hvordan undgår man at være et røvhul, men men hvad gør man egentlig helt konkret, når man står over for en og kan mærke, at du er der et kæmpe røvhul, der slet ikke giver det, jeg egentlig skal have for at komme videre? Hvad gør man så helt konkret? Jeg plejer at gøre to ting. For det første en af følgende, der gør jeg, øhm, der gør jeg det, at jeg mig fra vedkommende. Øhm, hvis hvis øh, jeg har en person i mit liv, hvad enten det er professionelt eller det er privat, endnu værre privat faktisk, eller socialt, som øh, taler, mig, øh, taler mig ned og siger til mig at det tror jeg ikke på at du er i stand til at håndtere. Så øh, enten kan jeg distancere mig fra vedkommende og sige hey glem det. Vedkommende tilfører mig dårlig energi og jeg kan ikke bruge vedkommende til noget i den her sammenhæng. Så jeg jeg sletter vedkommende på harddisken i den her kontekst. Den anden mulighed jeg har, det er at hvad skal vi sige appellere til vedkommende og sige hey øh, hvorfor øh, sender du mig den her negative besked? Hvorfor sender du mig den her negative energi? kan vi ikke blive enige om, at det er okay, jeg har nogle drømme, nogle ambitioner, og jeg synes ikke, det er okay, at du udviser den her adfærd over for mig. Så det er to ting, jeg gør. Og den sidste her, appellere til vedkommendes accept, at jeg har nogle drømme og nogle mål og nogle ambitioner. Hvis vedkommende ikke forstår det, så, sommer jeg, så kan jeg ikke gøre andet end at distancere mig, medmindre jeg vil suge ind i den der negative slipstrøm, og det vil jeg ikke. Så det er den yderste konsekvens, jeg har, det er at distancere mig fra, fra vedkommende. Det er jo ikke altid nemt, hvis det er ens familie. Fordi man ønsker, det er de færreste mennesker, der har så meget is i maven, at de siger, fuck jer yeah til sin familie, og bare slipper dem. Jeg kender nogen, der gør det rent faktisk. Uh, men det vil man jo helst ikke. Så man kæmper jo altid for at få sin families accept, sin forældres accept. Uh, og der skal rigtig, rigtig meget til, man siger, fuck jer, yeah, jeg vil ikke noget med at gøre, fordi I taler mig altid ned. Men jeg bliver bare nødt til at sige, hvis man altid, og man lever et liv, hvor man altid bliver suget modsatte retninger i forhold til den retning, man ønsker at gå, fra sine nærmeste, så bliver man nødt til det. Det er en tragisk beslutning, og det er en trist beslutning, men det bliver man nødt til, fordi ellers smadrer de ens liv, og det skal de ikke have lov til. Så er det nogle røvhuller. Man, man kan sige, at man kender næsten altid nogen, der har en forælder, hvor man tænker, de, de at altså, de lever ikke op til forældrehånden, mm -hmm. og de bringer der faktisk ikke noget, ikke noget godt energi. Og man oplever flere og flere, der siger, at de giver de mig faktisk ikke det, jeg skal, men jeg holder fast. Jeg holder fast, jeg holder fast, jeg holder fast. Jeg holder fast. Jeg bliver ved med at være i den her relation. Så det her med at sige, nu kotter jeg den. Nu kotter jeg der ud af mit liv. Man kan sige, hvis man har en, en ven, der lærer lidt i periferien, og man er sådan, om det er måske ikke det er helt store tal. Men det her med at sige, nu kotter jeg altså forbindelsen til en sindssygt vigtig relation, som en forældre jo er, på trods af, at jeg er røvhuller, på trods af, at de faktisk ikke giver det, der skal. Hvad tror du, konsekvensen er ved det her? Fordi der er en konsekvens ved at trække til sin nærmeste relation en bestemt, og det er da en dyr pris at betale. Mm. Jeg havde i går, faktisk i går, havde jeg besøg af en kær veninde, som jeg har kendt i fem år, som, som er en kæmpe hundeven om en hals, så vi har sammen været med til at få nogle, nogle hunde hjem fra, fra den store verden, hvor de to kun har tre ben. Og hun har haft en opvækst, som bestemt ikke har været nem, hvor hun netop altid er blevet bombarderet med negativ energi fra sin, især sin mor. Og nu har min veninde der så valgt om sider heldigvis, selvom det er trist, har hun så valgt fuldstændig definitivt at kotte forbindelsen, og ikke haft nogen forbindelse til sin mor nu i løbet af det sidste års tid. Hun lærte via sociale medie her i forgårs om, at hun rent faktisk, at hendes bror har fået en datter. Hun vidste ikke, der var ikke nogen fra hendes familie, der havde sagt det til hende. Hun blev ikke inviteret til deres fødselsdag, hun blev ikke inviteret til julen, og hun har forsøgt alt, hvad hun kunne for at række ud mod dem, og ikke tage den beslutning, nemlig at kotte dem af. Det har hun nu gjort. Og det er jo trist, og det er hun ked af, men hun har også bare indset, at det er en bedre løsning, end altid at løbe rundt i den der evige kamp for at få sin families øh, anerkendelse og accept. Men hvordan tror du det er? Fordi når man, når man snakker om det, så kan man sige, at gevinsten er selvfølgelig, at man ikke bliver bombarderet mm. med alt det negativitet, men der kommer næsten utvivlsomt altid en kæmpe skyld mm. og et kæmpe savn på trods af at det har været rigtig dårligt så har det været trygt. Mm. Og det er jo, menneskehjernen på den måde er jo lidt specielt, at så længe det er trygt, så trumfer det faktisk ofte at det er skidt. Ja. Men hvad gør man så, når man står der og man har sagt nu, nu trækker jeg, altså nu trækker jeg, nu passer jeg på mig selv, nu gør jeg det jeg, der er rigtigt, det jeg føler noget i maven er rigtigt for mig, og så kommer skylden og skammen og alle de her følelser mm. fuldstændig væltende over en. Jamen, så er du lidt på egen hånd. Så må du gøre, hvad du kan for at skabe nogle relationer i dit liv på nogle andre, i nogle andre sammenhæng, du kan stole på. Og det er svært. altså, at, og, og, og sin familie, øh, det er jo at sæve det fundament, eller fjerne det fundament, man står på væk. Fordi det er, jo der, vi, det er jo der, vi Det er vores familie, det er vores opvækst, det er vores forældre. Så der skal fandme meget til, man gør det. Men hvis der er konsekvent er flere minuser forbundet ved at være en del af sin familie, end der er plusser, så er det efter min mening, det er rigtigt at gøre. Det er ikke nemt, men det bør man gøre. Mm. Og når man så står i den situation, hvor man som hende, min inden der, er på egen boldgade, så må man gøre, hvad man kan for at leve et liv, hvor man har så sunde relationer som muligt. Og der må man forsøge at, at danne nogle relationer, som grundlæggende bare behandler en ordentligt, og som er nogle, altså er nogle, er nogle, er nogle sunde relationer, og, og ikke altid altså ja det, og det er ikke nemt. Og igen så er hun også den stakkels pige der, altså rent ind i nogle røvhuller, nogle mænd som mm. har manipuleret hende, ikke? Ja. Hun står der alene uden familie, og så render også ind i, ind i nogle lette forhold, ikke? Og hvad skal hun så gøre, ikke? Altså hun hun higer jo efter accept og anerkendelse, Så det, uh, det er ikke pisse nemt, men, men, men hun skal bare prøve at finde nogle mennesker og få nogle mennesker ind i sit liv som giver hende god energi og ikke tilfører negativ energi. Man kan bare sige som altså det her med at være i den her proces, det er hårdt, men mm. det er også en proces og forhåbentlig kommer der noget ud af det på den anden side, som er mere værd, end da du startede. Ja. Så det her med at være i den her proces, og vi har jo også haft nogle kandidater inden hos os, hvor vi netop har snakket om det her med at sige, okay, hvad gør vi så, når vi er i den her situation? Mm. Ikke? Og jeg ved da også, at der var en, der havde snakket meget med dig om det, og havde faktisk handlet på det i hendes arbejdsliv. Ja, mm? det havde hun nemlig. Det var en, uh, hende, du refererer til, var jo en kvinde, som, som havde haft en, en tyran af en chef. Og hvad jeg opfordrede hende til, på et tidspunkt, hvor jeg fandt, det var okay at kunne sige det, for vi kendte hinanden på det tidspunkt relativt godt, hvor jeg sagde til hende, prøv lige at høre, du har to ting, eller du har to valg. Enten kan du blive på det arbejdsplads, og så kan du kæmpe dig igennem dag for dag, og tage de slag, der måtte komme og leve under den tyran, eller punkt to, endnu bedre, du kan vælge at sige op. Du er en kompetent kvinde, du har en fit et fint CV, du har alle muligheder for at skabe grundlaget for en bedre, øh, en bedre hverdag. Det gjorde hun. Og vi mødte hende jo til vores fælles workout, hvor hun lyste og sagde, at hun havde sagt sit job op og fået et nyt, og det skulle hun have gjort for mange år siden. Mm. Det er nemmere sagt, at hun gjorde, men hun gjorde det. Og det er jo også det, det handler om, at man skal gøre op med sig selv. hvor altså, det, som vi også har snakket om før, det her med at reflektere. Nu må du tage et valg. Hvad skal der ske? Ja. Du er du her i eget hus. Det er dig, der skal tage det endelige valg. Ja. Og der er det her med at sige nej. Eller at sige, du er et røvhul, der gider jeg ikke at bruge at min tid med. På trods af, det er benhårdt arbejde. Det lykkedes for mig jo som, som, som knægt, selvom jeg blev bombarderet med de der, den der negativ energi <clears throat> mod min drøm at blive jeresoldat. Det lykkedes mig at blive ved. Mm. Øh, hvor jeg sådan dukkede mig hver gang, der kom nogle af de der, de der nedslag af, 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 negative bøvs ned over mig. Ikke? Øh, hvor folk trak mig smilbånd og sagde, ja, det går op med dig. Går du bare ud på din rygsæk og så lulter ind i den verden der. Ikke? Men jeg holdt fast i drømmen, og hvad det var, der, var, hvad det var, der gjorde, at jeg holdt fast, det tror jeg noget at gøre med, at at den verden, jeg befandt mig i, den gav ikke tilstrækkelig mening, men den verden, jeg kæmpede mig frem mod, den gav for mig så meget mening ved det at blive isoleret. Det var den drøm, det var illusionen, det var, det var, det var den der, det der, den der oase, jeg så foran mig, hvor man blev isoleret. Det var det der, der, gjorde, at jeg blev ved og ikke øh, og ikke faldt for eller ja, det var det der gjorde, at jeg ikke blev øh, jeg ikke knækket i alt det der, mm. i den der negative modstrøm der. Så det er det med at være refleksiv også, altså sige nej til røvhuller for at passe lidt på dig selv. Ja, det kan du sige. I din bog Attitude, der har du også et afsnit, der hedder Sige nej. Øhm, og det handler jo lidt om det her med at tage, tage ansvar for sit eget liv. Øhm, men jeg tænker, at det er også noget, der, der betyder noget for dig. For det er så, når vi snakker om det, hvorfor det er så vigtigt for dig. Hvorfor skulle der et afsnit med i bogen, der hedder Sige nej? Det synes jeg, fordi jeg kender rigtig mange mennesker, der, der er rigtig dårlige til at sige nej. Og hvad mener jeg med det? Um, jo, når jeg kigger rundt i min bekendtskabskreds og min omgangskreds, så har folk så fandens travlt. De har så fandens travlt med at komplicere deres eget liv. Det er et virvare af logistik, af daglige praktikaliteter, af alle mulige former, socialt, privat, arbejdsmæssigt, og de bliver mere og mere rundtosset. Når jeg pleje at sammenligne med, med sådan en gryderet. Jeg tror også, jeg skriver det i bogen, hvor man står i en gryderet og rører rundt, og du tilsætter alle mulige ingredienser. Flere og flere ting ned i, i, i gryderetten, og til sidst aner du ikke, hvad den smager af, og hvad den skal smage af. Og det er lidt samme billede, jeg har af mange af de mennesker, mange af de mennesker jeg omgås med. De er super rundtårsede, og de har egentlig aldrig rigtig tid til at stoppe op og, og være i nuet, og egentlig være tilfredse med at være i nuet, og, og dem de jo ikke er. For de har så travlt med at komme igennem den uge, eller den enkelte dag, og hver eneste uge. Så derfor synes jeg, at, at det kunne være en idé for mange mennesker at være bedre i stand til at sige nej. Um, altså, det er det rent praktiske uh, henseende. Hvis der er den der, jeg havde en kammerat her forleden dag, der spurgte mig, hey, kan du ikke lige hjælpe mig med det her? Og jeg sagde nej, um, og så var der sådan en snært øh, af mig, som, som, straks følte mig lidt egoistisk, ved det, jeg ikke straks havde sagt nej til min, til min kammerat. Jeg skulle lige hjælpe ham et eller andet. Men jeg havde ikke tiden. Jeg havde nogle møder, jeg havde noget arbejde, jeg havde den gamle mor, der skulle tilses. Så jeg sagde nej til ham. Beklager, det må vi gøre en anden dag. Det er sådan et lille eksempel, et lille banalt eksempel på det en gang imellem at sige nej. Og der er mange mennesker, der har det ekstremt dårligt med at sige nej til andre mennesker, der rækker ud imod dem. Og det er både i stort og småt, fordi det får dem til at føle sig som egoister, hvis de siger nej og ikke straks byder sig til. Men, men problemet er bare, at hvis vi aldrig er i stand til at sige nej, så bliver vi den person, som alle kommer rendende til i stort og småt, på arbejde, på hjemmefronten, som der aldrig siger nej, og som folk bare ved, at der er altid noget hjælp at hente her. Hun siger aldrig nej, han siger aldrig nej, nu spørger vi lige hende igen eller ham igen. Og de får aldrig et nej. Og så bliver man det, jeg kalder i min bog også en mental dørmotte, fordi man får aldrig nogensinde ro til at prioritere sig selv, man får aldrig nogensinde ro til at fokusere fokus mod sine egne værdier og sine egne behov. Og fordi man gør det, er man ikke en egoistisk røvhul, så er man bare et ganske normalt menneske, fordi vi skal have lov til at prioritere os selv også. Vi er ikke til for andre grundlæggende. Men hvorfor tror du, det kan være så svært at sige nej? Jamen jeg tror, vi, vi instinktivt har det i os, at vi føler os som dårlige mennesker, hvis vi ikke straks byder os til at vi er ikke vi er et sympatisk menneske, hvis vi siger nej øh, til nogen, der rækker ud mod os. Vi opdrager på en måde, øh, altså vi lever i et samfund, hvor der skal være konsensus om alt, og, vi, og vi, vi, vi har sådan en høj grad fællesskabsfølelse i det samfund, vi lever i. Så jeg tror, at vi, det ligger i vores opdragelse som danskere, at vi, er, vi, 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 vi har det ikke godt med at sige nej. Jeg tror måske, det er noget med det, at gøre. Kender du ikke den fornemmelse? Man kan sige, at der er rigtig mange, øh, og det er en, en stiv typ, men hvis man snakker lidt om de her 12-talspiger, mm. det er også nogle af dem, hvor at det her med at sige nej, eller prioritere sig selv først, eller det hele, altså det hele skal ikke være perfekt. Det kan være rigtig, rigtig svært. Og mm. det termet, der hedder people pleaser, det her med at få ondt i maven, mm. hvis man siger nej, fordi, åh nej, åh nej, oh nej, åh oh, nej, oh, nej, nu har jeg sagt nej. Altså folk, der gerne vil sige nej, men ender med at sige ok. Ja. Fordi de kan slet ikke holde ud og være i den følelse af, tænk nu, hvis den anden ikke kan lide mig. Ja. Tænk, hvis jeg sagde nej, og nu kan den anden ikke lide mig. Ja, præcis. Og hvad, hvad, hvad tænker du, at de skal gøre med den følelse? Jamen altså, de bliver jo nødt til at erkende, at vi kan ikke sige, vi kan ikke sige ja til alle mennesker. Vi kan ikke række, vi kan ikke... Vi kan ikke tage imod alle håndsrækninger. Vi kan ikke gøre alle til, omkring os tilfredse. Vi bliver nødt en gang imellem til at stoppe op og have os selv med. Ellers så bliver livet et martyrium. Altså, så lever vi altid øh, lige et bag bagefter virkeligheden, fordi vi, halt, vi halser efter vi halser efter dagligdagen, og det går ikke. Vi bliver nødt til at også have os selv med. Vi bliver nødt til at give os noget selv mental ro en gang imellem, hvor, hvor vi stopper op. Vi har lov til at være i nuet, hvor vi, hvor vi kigger indad, hvor vi har noget ro på, hvor vi ikke hele tiden er i gang. Vi lever i en ekstremt turbulent verden, og der er så mange ting, man konstant skal forholde sig til. Vi bliver nødt til at have os selv med. Uh, og, og det gør også ikke til dårlige mennesker, at vi gør det man kan også sige det her med netop at være i den her proces og sige, at du er egentlig ikke er et dårligt menneske, du markerer egentlig bare dine grænser mm. og faktisk tager dine behov med. Og hvis man vender den om og siger, at hvis jeg stiller dig et spørgsmål, vil du så hellere have, at jeg svarer ærligt? Eller vil du hellere have, at jeg siger ja bare for at sige ja? Mm. Altså, vil du blive ked af det, hvis du fik et nej? Og sådan, hvis de ikke har tid, så har de jo ikke tid. Nej, det vil jeg ikke. Og jeg fik et nej her forleden dag. En kammerat, jeg spurgte ham, om, om han kunne hjælpe mig og, og, og min kæreste med at, at flytte nogle ting. Og når øh, han sagde, du beklager, jeg har ikke tid. Uh, det må blive en anden gang. Og, og vi havde rent faktisk brug for noget hjælp lige nu her. Men selvfølgelig det er da helt okay. Jeg forventer da ikke, at manden skal slippe alt, hvad han har i hænderne. Og, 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 køre over til mig for, for lige at hjælpe min kæreste og mig øh, i, i, fem timer med en flytning, fordi vi lige nu havde behov for det, og vi havde undervurderet det omfang af opgaven. Det er helt okay. Som alle flytninger jo altid bliver. Ja, altid. altid. Man undervurderer dem altid, ikke? Ja, ja. Men man kan også sige det her med at, at prøve at vente den om og sige prøve at sige nej og se hvad der så sker. Mm. Hvad sker der så? Ja. Falder verden sammen? Eller den står meget. den stadig? Ja. Jamen, det er, det er også en vigtig pointe, fordi man har også en tendens til at tro, at vi er så forbandet vigtige selv. Og, og hvis vi ikke hvis vi, hvis, hvis vi siger ja, så stopper kloden med at rotere. Og det, det gør den altså ikke. Det skal nok gå alt sammen, selvom vi ikke bidrager. Vigtigst er bare, at vi, vi når selv at være med. Mm. Og man kan sige, altså hvis man skal sætte det lidt på spidsen, man skal selvfølgelig ikke sige nej til alt. Fordi det, altså, nej, nej. hvis du siger nej til alt, ja. så bliver du et røvhul. Enig. At hvis man altid siger, mit behov lige nu er det her. Hvis man altid sætter sit eget behov først, så ender du også lidt alene. Jamen det har du fuldstændig ret i. Det er, heller, det er forhåbentlig ikke det, der var min, der var min tydelige pointe. Altså. Men, men den der sunde balance mm -hmm. med at være en, god, øh, være en god partner, være en god ven, være en god kollega, men samtidig være i stand til at trække en grænse en gang imellem og sige, det kan jeg ikke overkomme. Mm -hmm. øhm, jeg har ikke overskuddet, jeg har ikke energien, jeg har ikke de personlige ressourcer, der skal til for at hjælpe dig lige nu her. Jeg håber på din forståelse, men hvis du vender tilbage om 14 dage, så vil jeg hellere gerne stille mig til rådighed. Men lige nu her, der fungerer det bare ikke for mig. Jeg kan ikke. Og det er jo netop det, det rigtig meget handler om, og noget af det, man også kan arbejde rigtig meget med mentalt, det er netop at mærke det her. Jamen, hvis det er et problem for dig, så skal du gøre noget ved det. Mm. Altså det her med, hvis du har virkelig svært ved at sige nej, og du gang på gang overskrider dine egne grænser, og du gang på gang oplever at sige ja, selvom du egentlig gerne vil sige nej, så skal du arbejde med det. Så skal du øve dig og måske lige kigge sig selv i spejlet og sige: Er du en mental? Dørmer det? Ja. Er du det? Har du lidt den følelse? Kan du mærke der er noget der siger: Jamen, det, det tror jeg faktisk er. Så skal du reagere på ja. det. Så skal du være dig. Et eksempel, jeg kan give på det at sige nej i, i professionel sammenhæng, det var, at jeg, jeg, for år tilbage arbejdede som IT-sælger. Tro det eller ej, det gjorde jeg. I de glade 90'er, der solgte computer til, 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 Bilka. Og der havde jeg en chef, en salgschef, som var lige over for mig, og han var, lige over mig, og han var typen, der bombarderede mig med, øh, med beskeder. Dengang var det også på sms og e-mail, og det var det altid, også i weekenden. Og han forventede, at der kom ret hurtig respons. Mm. Også en lørdag eftermiddag eller en søndag formiddag, hvilket er fuldstændig absurd. Og der måtte jeg, heldigvis var jeg voksen nok til at sige til dem, dengang, nej, jeg har ikke tænkt mig at svare på dine forbandede beskeder en lørdag eller en søndag. Jeg er til rådighed minimum 37 timer om ugen, og der skal jeg gøre alt, hvad jeg kan for, for at være den dygtigste version af mig selv på arbejdet, men du kan ikke forvente, at jeg svarer på dine forbandede beskeder. Det sagde jeg ikke til ham. At jeg svarer på dine beskeder lørdag eller, eller, eller søndag i, eller min fritid, det gør jeg altså ikke. Og der sagde jeg nej, der slog jeg, markerede jeg klart. Og det forstod han også godt. Uh, han var bare den der, ja, du kender typen, ikke? Den der hyperenergiske chefter altid arbejder, ikke? Det kan vi jo Hvorfor snakke siger, lidt om. <laughs> men, øh, ej. men, Men det der er, det er også, jeg tænker, hvad vil du egentlig give konkret til dem, der sådan, fordi du er med på det her med at kunne sige nej, og det har du øvet, og det er et, et bevidst valg, men hvad, hvad vil du egentlig sige til en, der måske havde overskrevet sine grænser for mange gange, og faktisk synes, det var rigtig, rigtig svært? at sige nej. Og det faktisk var en udfordring, at de har registreret, okay, der er noget her, der ikke stemmer overens med, hvad jeg egentlig gerne vil. Nu vil jeg gerne blive bedre til at sige nej. Hvad vil du, altså, hvad vil du konkret? Hvad vil du råde dem til helt konkret? Start i det små. Lad være med at gå all in på den teknik fra dag et. Og når der er en, der ringer, så siger det kan jeg ikke. Nej, og brøl det ud, rød og lægge på. Det er ikke det, vi er ude efter. Langsomt arbejde den, den adfærd ind. For eksempel, hvis du får en sms, og der er et konkret spørgsmål, eller der er nogen, der gerne vil have dig til at forholde dig til et eller andet på en sms eller på et social medie. Vent med at svare. Lav en regel. Der skal gå 6 timer, før du svarer på det her. Lad være med den, der, du straks har en forventning, eller der er nogen, der har en forventning om, du svarer nu og her. Mm. Nej, sæt en tidsgrænse for de beskeder der. Og så kan du sætte den op til 12 timer til dagen efter. Og så skal du selvfølgelig også svare. Og så kan du arbejde den op og sige, næste gang er der en fysisk kontakt, en, der spørger, der kigger dig i øjnene, eller ringer op og siger, mm. kan du hjælpe mig med det her? Så kan du starte med at sige, efter du nu har vendt dig til det på, på skrift, så kan du starte med at sige, det kan, ikke, det kan jeg ikke svare dig på lige nu her. Du må give mig lidt tid, så vender tilbage. Og når du har øvet det her nogle gange, så er du til sidst på et niveau, hvor du på pæn og respektfuld vis kan sige til vedkommende, beklager, det kan jeg ikke. Nej. Man kan også sige, at den, den strategi, det er også det, man tit gør i andre sammenhæng. Man bliver heldigvis bedre til det, man øver. Mm. Heldigvis. Så hver gang du øver, der bliver du bedre. Og også acceptere, at du øver dig. Ja. Det bliver ikke perfekt første gang, og det er helt okay. Mm. Det, det er en proces, og du kommer også til at gå tilbage og kommer til at sige ja med det samme til noget. Men det er fint, mm. fordi du er i en proces. Du arbejder med det. Mm. Så er det er også at have en vis tålmodighed i den her proces med at sige nej, for det kan være rigtig svært, specielt hvis man er en people pleaser. Ja. Og man virkelig bekymrer sig meget om, hvad tænker folk om mig? Så det her med at tage det i de små og acceptere, der kommer til at være en proces, så det vil sige, en gang imellem falder du lidt tilbage. Men det er helt fint no worries, ingen stress, vi arbejder bare stille og roligt videre. Og det her med også at konkret at sige, det skal jeg lige tænke over. Mm. Det er også en måde. Og så ja. acceptere, at nu er du i en mega, mega ubehagelig situation. Det hele kan rumstere inde i kroppen, og du kan få fysisk respons, altså begyndt at svede hjertebanken. <laughs> altså kan mærke, at, at, hvad hedder det, at bliver påvirket, ja. men det er helt okay. Ja. Det er fordi, du er derude, hvor lige nu er det ved at være et sted mellem at være grænseoverskridende og grænseovervindende, og at det andet råd er også at sige det til nogen. Ja. Sige til nogen, du arbejder med det her. Sige det højt. Det er nemlig helt okay, ja. Mm. Og, og, du har fat i det rigtigt også, når du bruger udtrykket people pleaser, fordi vi mm. kender dem godt typen, ikke? Og man har også selv en, en snært af det. Det ved jeg ikke, om du har, men det kan jeg da også godt selv have, ikke? Fordi vi vil gerne være dem, som folk synes, at han er fandme en guttermand, Han siger sgu aldrig, nej, han ved være hvor jeg har, ikke? Mm. Men når det kommer til stykket, så bliver man bare i sidste ende den der mentale dørmåtte, som jeg snakker om for lidt siden, ikke? Mm. Fordi du er altid den, ah, vi har altid ham, det kan lige gøre for os, ikke? Og så bliver det, det, man egentlig gør, heller ikke rigtig værdsat, fordi man er bare. En, man er bare altså det er en selvfølge, at man ja. gør det her. Ikke? Og det er også på arbejdsmarkedet. Så det er både privaten at kunne sige frem, men også på arbejdet. Hvis der er nogen, der er lidt ja. hurtigt til at skubbe opgaven over på dig og øve yes. det med at sige nej. Mm. Øhm, nej, ved du, hvad, det tænker jeg det øhm, den klar, jeg vil gerne hjælpe dig, mm. men jeg tænker, du har den. Det skal man også kunne, ja. og det kan sætte alt muligt i gang i en, men så må man jo sige, jeg skal lige ud af tis, Og så kan man jo lige stå derude og være yes. i panik et øjeblik, trække vejret tungt, og så køre igen. Ja. Og acceptere, at det er, det er hårdt at arbejde med sig selv, men det er virkelig givende på den ja. anden side. Ikke? Man kender det vel også for arbejde, ikke? at der er en, der kommer og spørger en om noget, og så stopper alt. Mm. hvor Og man er midt i en arbejdsproces, hvor man rent faktisk var kommet ind i en zone, hvor man koncentrerede sig og havde fokus. Mm. Og så kommer der en eller anden kollega, måske og stiller sig af døråbningen, og enten begynder at evne om et eller andet ligegyldigt, eller spørger, om man kan gøre et eller andet for vedkommende. Og der skal man, efter min mening, der er det helt okay også at kunne sige, prøv at høre, jeg er ikke tidlig endnu, kan vi tage den i frokostpausen, eller efter frokostpausen, der er tid. Ja, eller skriv til mig. Ja, eller skriv til mig. Så skal kan jeg vi lige tage den i med i noget? Altså. Og så når sådan nogle som sociale dyr som mig, der kommer til at fortælle om, at jeg så en hund i går, så kan man jo godt sige, det tager vi lige i pausen ja. med det. Og så kan jeg sige, ja, det var også rigtigt, men den var virkelig fin. Præcis. Og det er okay. Man skal øve sig i det. Og det går begge veje i øret, ikke? Mm. Ja. ja. Det gør det nemlig. Ja. Så der er altså den her med, der er en machokultur i, i jægerkorpset, og måske også en lille smule forsvaret af det her med, der er sådan en kultur omkring det her. Og man kan jo også se i tiden nu, at der kommer flere og flere kvinder ind på for eksempel øh, forsvaret, og, men der er stadig ikke nogen kvinder i elite, altså elite i jægerkorpset eller i aktionsstyrken. Øh, inden for politiet for eksempel, der er der heller ikke nogen kvinder, der er kommet igennem. Nej. Hvorfor tror du, det er? De fysiske krav. Og ja. der skal jeg virkelig passe på, hvad jeg siger, men det mener jeg. Øh... Og jeg plejer at svare på det spørgsmål her på følgende måde. Jeg var på operationer i Afghanistan, hvor vi var ekstremt tunge, hvor vi skulle klatre op af en klippeside øh, midt om natten, næsten lodret i et fjendtligt område, og så skulle vi ligge 10 døgn på en klippeside og kigge mod en landsby. Vi skulle ligge der i 10 døgn, det vil sige, vi skulle klare selv, vi skulle være selvforsørgende i 10 døgn, det vil sige, alt hvad der hedder batterier, springstoffer, mad, kommunikationsudstyr, observationsudstyr, you name it, skulle vi have med. Alligevel vejede jeg, min udrustning vejede 82 kilo, og på det tidspunkt, der vejede jeg 83 kilo. Jeg har lige været syg, så derfor vejede jeg ikke særlig meget. Det vil sige, at jeg skulle slæve min egen kropsvægt op af den klippeside. Og der har jeg ikke mødt nogen. Der har jeg ikke mødt nogen kvinde. Jeg har ikke set, hvor jeg har lyst til at møde hende. Der har den fysiske, øh, fysiske kapacitet. Mm. Og når det er sagt, så stopper det også her, fordi kvinder har akkurat lige så stor mental styrke, hvis på nogle områder ikke bedre, mere markant mental styrke, end mænd har. Så det er ikke det mentale aspekt, der gør, at kvinder ikke kan blive en del af specialstyrkerne. Det er efter min mening udelukkende fysisk øh, mm. baseret. Jeg har arbejdet med en del kvinder, som specialstyrkesoldat, som jægersoldat, også blandt andet med efterretningsagenter. Og de har netop ikke den ulidelige tendens, som vi mænd har, til at skulle stå og måle en vis lægemestel. Det har kvinder ikke. De kvinder, jeg har arbejdet med, forekom mig ved være mere pragmatiske og mere på området mere ukomplicerede at arbejde med, end de mænd, som jeg også arbejder med, fordi der ikke var den der hanekampstendens, eller, mm. eller tendens. Der var kvinderne mere øh, faktisk mere professionelle. Mm. Men de havde ikke den fysiske kapacitet, der skal til for en gang imellem at kunne slæve den uordning vi skal slæve på. Så for dig er der noget med det fysiske, men egentlig ikke det mentale aspekt. Det er ren og skær, hvad kroppen kan. Ja, mm. og et godt eksempel på, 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 på den, på den pointe er også, at vi har jo kvinde i jægerpiloter. Vi har i hvert fald én kvinde i jægerpilot i Danmark. Og hvis der er noget, der er mentalt, så er det altid i af en F-16. Og mm. det er jo et glimrende eksempel på, at kvinder kan præstere mindst lige så godt som mænd øh, i netop den funktion. Men hvis vi så tager det en lille smule ud fra, fra forsvaret, og så går over i den verden, du er i nu. Øhm, hvad tror du, det har betydning, at du har været i et hypermaskulin miljø? Fordi jeg har også været i et hypermaskulin miljø, i og med at jeg har været i en kampsport, mm. og så været på den anden side og været kvinde. Så jeg har jo nogle ting med derfra. Men hvad tror du, du har med fra dig? Ja, det skulle godt spørgsmål. Altså, Vi lever jo i en verden, hvor der er en ekstrem fokus på, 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 på kønsroller og på øh, især. Øh, traditionelle maskuline dyder, som tør jeg godt sige, måske er udfordret i den tid, vi lever i. Uh, fordi vi lever i et ekstremt egalitært samfund. Vi lever i et samfund, hvor vi tilstræber lighed mellem alle, og der skal være lighed i alle relationer, og i alle kontekst, uh, kontekster, I virkeligheden flere Men så, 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 så det er det klart, når jeg træder frem på scenen, som den, uh, som den person, jeg er, og jeg har også en masse traditionelle maskulin dyder med mig, så skal jeg jo være varsom på, hvor jeg træder. Mm -hmm. fordi i disse tider så skal jeg jo øhm, altså jeg skal jo finde balance mellem at være den jeg er, beholde min integritet øh, være tro for mine egne værdier men jeg skal jo gøre det på en måde hvor jeg også, øh, hvor jeg ikke afkobler mig hvor jeg stadigvæk kan være et fornuftigt menneske med at gøre, og hvor folk ikke synes jeg er et røvhul <laughs> det kan, ikke? Altså, det kan det også være svært <laughs> det kan også være pisse svært ikke? og ja. det er jo en balance jeg skal finde i den tid vi lever i havde det været for 30 år siden så er det været meget nemmere, fordi der kunne jeg bare sætte mig, mig tilbage og være en alfahand, det kan jeg ikke Mm. Og jeg har ikke lyst til det, fordi jeg synes, det er en interessant rolle at, på at påtage sig. Men, men, øhm, men, men ja, så der må jeg finde en balance i mit liv, hvor jeg synes, det giver mening for mig, og hvor jeg stadigvæk kan omgås andre mennesker. på moderne kan... præmisser. Man kan også sige, det, at det her med, at nogle af de maskuline dyder noget af det, der kan være falde. Altså det, der falder, det er netop det her med at være macho. Ikke at snakke om tingene. Pak følelserne mm. væk. Øh, du må ikke være til stede. Mm. Man kan sige, at noget af det, du også siger nu, det er jo netop det her med, at man skal, øh, man skal tage de her ting med videre, og det er godt, at man er en del af et team, og der skal man være professionel. Men noget af det, som man vil kategorisere som traditionelt feminin, det er netop, at der er plads til at sige og løfte den her ventil en gang imellem. Mm. Fordi hvis man har en dårlig dag på arbejde, man har en dårlig dag på arbejde, og man kommer ind, og man synes, det er svært, er der ikke nogen gange brug for netop at løfte den her ventil? Altså at jo. sige, nu. Jo. Det er noget lort. Det er der. Jeg lavede et interview forleden med, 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 med et blad magasin, hvor, jeg, hvor, forsiden, eller hvor overskriften på interviewet øh, er, at det er også en styrke at kunne vise svaghed. Og mm. det, synes jeg, det synes jeg egentlig er, er ret rammende, fordi det der med at altid være maskulin og aldrig nogensinde påstå eller foregive, at man har en dårlig dag eller man har nogle svagheder, det er jo grundlæggende latterligt. Fordi alle ved godt, sådan har vi mennesker det, medmindre man er en mm. psykopat. Så vi har alle sammen svagheder, vi har alle sammen grå dage, og vi har perioder i vores liv, der er svære. Og det er jo noget pjat, ikke bare at erkende det. Altså, der mener jeg, der synes jeg tværtimod, din styrke at have det overskud at kunne sige over sine omgivelser, hey, det her, det kører ikke for mig nu her. Jeg har ingen problem med at stå på scenen foran 600 mennesker og sige, hey, jeg har fandme også mine dårlige dage, og jeg havde en i går, for jeg fik en ekstra regning på 70.000 kroner. Det var en lortedag. <laughs> Eller kæresten var en brokrøv. Det er jo det er jo en, en særkendelse, og det synes jeg grundlæggende er et tegn på at udvise styrke, og ikke bare pakke det ind i en, en macho-attitude. Mm. Og give plads til det her med at åbne formultinen og sige, at jeg har det egentlig sådan her. Ja. Fordi meget kan blive, når man kommer fra et maskulin miljø, så kan meget sige, at det pakker du væk. Mm. Det skal du ikke mærke, du skal bare klø på. Så det her med at sige, at måske skal du nogle gange bare give, altså give los, og sige, at jeg føler det her, mm. det er sådan jeg er det. Og så nogle gange det med bare at få det sagt, kan faktisk være forløsende at sige, at så var det egentlig bare det. Ja. Og så kommer man videre. Enig. Mm. Nete, tak for i dag. Selv tak. Og øh, også tak til jer derude. Vi håber, at I har fået lidt at tænke over. Vi håber, at I har fået noget at reflektere over. Og øh, I er velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle emner eller nogle temaer, som I synes, Nete og jeg fremadrettet skal tale om, så vil vi rigtig gerne gøre det. Og ellers kan I også fange os på øh, sociale platforme. Anyway, vi hører os ved. Ha' det godt. Hej. Hej.